sidste forsøg. Og 4.000 coins. Det betyder, at jeg kan åbne en til. Ja. Yeah. Du er faktisk ret praktisk. Hey, du har hånden for kameraet. Nå ja. Sådan, mand. Vi prøver at lave et hold ud af det, du har faktisk. Jeg åbner bare. Tænd kameraet. Det står tændt. Kom så. Sluk øjnene. Jeg kan se det. Spiller for favoritklub vundet. Kelly. Jeg har fået nogle penge. Fuck. Skal jeg prøve at lave et hold? Ja. Okay, sluk kameraet.